Halli, halløj alle sammen. Og velkommen til et nyt map. Og jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men jeg tror, det hedder Medvedin eller et eller andet i den stil. Og det er selvfølgelig afsnit 1 af det. Og der er en masse mennesker med herinde. Og det her, det er simpelthen noget af det fedeste. Der er så mange træk og alt muligt. Det hele er næsten grønt. Og kunne vide, om ikke det skulle være... Prøv at se, hvor mange mennesker der er. Tobias TK, Isak, Glashamsen, Morgan, Andersen, Magnus K, Famoli, Dieber, DK, Danmark, 8, Gløj Gaming, Kim 489 og Razer og TK. Nej, hvor er der meget, vi skal lave herinde. Velkommen til alle sammen. Fordi det er fredag, og der er live stream for alle. Og jeg skal ud og køre i en... hvad hedder sådan en her? Det hedder en John Deere. Hvad står der? Jeg kan ikke se, står der 410, eller hvad står der? Hjælp mig. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Nå, det er også lige meget. I chatten, der skal jo Rikke Øgedal med orange kanal med Lens Logo. Ej, og det er Noah, garanteret. Velkommen til. Bjørn Pedersen skriver god aften, Rachel, og god aften. Velkommen til os. Dibber DK8. Hej, jeg er ked af, at jeg ikke kunne være her de sidste par uger. Men er jeg klar til en pulle farming i dag. Men jeg kan ikke så længe. Ikke så længe. Det er helt i orden. Ingen problemer, Dibber. DK Danmark. Nu skal vi lige have den her slået ud. Det gør vi sådan der. Og vi skal også lige have den der om bagpå slået ud. Det kan godt være, at vi skal køre herover måske. Og lige få den der slået ud engang. Og der kommer en og hjælper mig med at slå græs. Det er mega godt. Det er Morgan, tror jeg. Så kan jeg lige tage den der op. Sænk den. Og så skal vi have den der på. Sådan der og sådan der. Og så skal vi bare derudad. Et dejligt nyt map. Som alle kontrolmaskinerne kom ind på. 5 likes og 17 dejlige seere. Se, nu er vi ude i noget maskineri her, der bare kan køre. Og der kommer Morgan bagved. Sådan der. Det er super sejt. Vi skal have lavet noget græs til vores dyr jo. Det er vigtigt. Ellers skal vi have det til noget ø. Mappet her, det er simpelthen til ære for Kim 489. Fordi han er mega vild med alt det der, hvad hedder det... John Deere. Så det er simpelthen til ham, vi har lavet det her. Ah. Kære Kim 489, jeg håber, du kan lide det. Det her, det er altså bare noget af en slåmaskine, det vil jeg sige. Det er dejligt vinter, det er januar, men det skal nok gå. Det tror jeg. Isak Logan, han skriver hej. Hej og velkommen til Isak Logan. Niv Jensen med rød kanal, altså logo. Han skriver god aften, herre Ræser. Og alle andre igen. Og god aften og velkommen til, kære Nico. Morgan, hej, mega søde Jan. Morgan, hvad fedt er du for? Du ved godt, Morgan, man må ikke fedte. Og nogle gange må man gerne. Nå, det kan man bare se. Nightbotten er lægger op til at besøge Razer Shop. Hvis man nu skulle have lyst til at komme ind og købe et eller andet merch med Razer Dogo, så er det bare gå derind og finde et eller andet, man kan have. Og der kommer lige et link til Google Drive, hvor man kan hente mod for at være med. Der er åbent til 14 deltagere, og det er hvad der bliver åbent til. Icy! God aften, unge mand, og god aften til Icy. Velkommen til. Landbro skriver hej. Jamen, halløj, Landbro. Og velkommen til dig også. Og det her, det er altså virkelig noget, der kan... Det er altså noget, der kan trække det her. Også selvom det er op ad bark, og det er på lavfødder, og det er hold nu fast. Det er jo stort, det her. De slår mega godt, de her græsslåmaskiner. 6 likes og 22 dejlige seere. Det er da mega skønt, den fredag her. Hold nu fast. Og man kan godt se, at den kommer. Den arbejder op ad bark her, men den kører der med det. Den kører der. Vi kommer der fremad, kan man sige. Så synkroniserer vi lige med en eller anden dejlig spiller. Og det er forhåbentlig godt. Der er dyr inde i skoven, kan jeg se. Bare de ikke løber ud foran mig, så jeg kommer til at købe dem ned. Og vi synkroniserer stadigvæk. Og den er sikkert lige ved at være færdig, tror jeg. Og med til kan vi lige gå i chatten. Mikkel Jørgensen, han skriver dag. Og goddag, Mikkel Jørgensen. Og velkommen til dig også. Nu skal de der dyr ikke løbe ind foran mig. Så skal vi have dyreryg senere. Hvis vi får kørt sådan en ned, jo. Men det gør vi heller ikke. Jørgen Pedersen, han skriver, hvordan kan Kim 489 være med, når der kører John Deere? Ja, det ved jeg ikke. Men det er han altså. Og det er jo egentlig dejligt nok, kan man sige.
kan jeg ikke... hvis nu jeg trykker på den her knap, jeg skal lige se, om man kan det. Sådan der, og så er der nogen, hvor man kan gøre sådan her, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Gerne ikke. Nej, det kunne jeg ikke. Vi bakker lige lidt her. Så kører vi fremad igen. Så tager vi den bare ned her. Det er nogle ordentlige maskiner her. De er mega gode. Det her, det er meget morgen. Det er med fået ordnet start i hvert fald. Men ellers, hvis ikke vi skal have det, hvad hedder det, kørt så meget græs ud til dyrene, så kan vi også køre det i de her kæmpe store ensilagebunker, vi har. Det er vores kæmpe store BG. Og det bliver dejligt. Ja, jeg ved det ikke, Bjørn, men jeg tror, Kim han er ellevild med alle de her dejlige maskiner her. Hvor har vi Morgan, han er der. Det er fordi, jeg laver lige trikset med at vende den her vej rundt. Fordi så får jeg alle de her helligdage med herovre, som Morgan han har lavet. Er det ikke smart? Hold nu fast. Åh, mega godt, Morgan, du lige lader mig komme igennem. Sådan, tak for det. I chatten skriver Kim Philippis, han har fundet en kartoffeloptager, Bjørn. Nu skal vi se, hvad der sker herovre på telefonen. Der sker noget via PayPal. Det skal vi lige se. Nå, det er noget, jeg har betalt. Nå, jeg troede lige, der var så mange andre ting, der skete. Det er sådan, er det også nogle gange. Det skal man ikke tage så tungt. Men derfor kan vi jo godt kigge på den alligevel. Jo. Det var nemlig rigtigt. Sådan der. Så lukker vi ud af det igen. Vi skal videre i teksten. Hvor nåede vi til? Dian Sejr med orange kanalerne. Han skal lukke af. Og god aften og velkommen til Dian Sejr. Dejligt at se, at du også er med. 25 ser med. Og 8 likes. Mega godt. Andy Sørensen. Gamle dreng. Han skriver hejse. Halløj til Andy Sørensen. Godt at se dig. Og nej, bånden ligger længere op til Google Drive igen. Hvorfor kommer den ikke med et link til den Discord? Rose Discord, den er sat til. Den kommer garanteret bare lige lidt senere. Det ved jeg ikke, hvorfor den gør. Den skal komme. Nå, vi tager lige nogle af alle de her helligdage, som Morgan han har lavet. Eller også der var der med selv. Nej, der kører en af venner derovre. Det er jo dejligt at se, at folk kommer ud. Kører i John Deere og sådan nogle ting. Det er mega skønt. Andy skriver, kommer Johnny tilbage? Det ved jeg da ikke noget om. Diatager har lige doneret 30 kroner til Reisers YouTube-kanal. Vi er supertanden. Og så har han bare et kæmpe tyrkisbaner hen over hele tiden. Sådan. Dian Sejr. Mega tusind tak for den dejlige donation. For at støtte Reisers YouTube-kanal. Jeg er så glad for det. Så kæmpe tak til Dian Sejr. Mega godt. Gutterne XD, vil du unblock? Maxi, det kan jeg ikke gøre lige nu. Det er svært. Vi fortsætter henad. Dimmer skriver, jeg fanger dig på græsmarken med min 47-55 og høvender. Sådan, Dimmer. Mega godt. Det er altid dejligt. Men jeg tror ikke, du kan fange mig. Slet ikke, når jeg kører den her kæmpe store dog. Der er faktisk en, der er endnu større, ved jeg. Den er nok ude at køre på i forhold. Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Vi skal lige have trykket på den der, sådan der. Og der holder Dipper Danmark DK8. Hvorfor hedder den ikke DK8 her? Nico Jensen, har du det? Vi er supertanten. Skål og god weekend, skriver han. Og en donation på 50 kroner, og der er en masse dejligt, hvad hedder sådan nogle emojis. Nico Jensen, kæmpe tusind tak, fordi du lige tager det til Reisers YouTube-kanal. Det er så sej. Mega, mega fedt. Kæmpe tak. Og der er også en kæmpe, det er nok sådan en lysegrøn en. Ej, den er nok mere turkis. Og så var Nick Dian sejr, den var blå, tror jeg. Det er sådan, det skal være. Jeg kan heller ikke sige, at jeg er farveblind i dag. Nej. Nico Jensen, kæmpe stor tak for det. Mega fedt.
Så for det er nu Morgan kommer foran mig. Hvordan kan han komme foran mig? Nej, en beryder du. Nå, det går nok. Det går nok. Så kører vi bare efter ham. Åh, det går der, det her, mand. Nej, hvor godt der. Hvad sker der, mand? 21 til hvad? Og 9 likes. Sådan. Nej, jeg laver hele dag. Vi siger bare, det er Morgan, der laver dem. Morgan elsker, at man tager gas på. Så kan vi lige tage det sidste, mig og Morgan her. Han kører i en med tvillinghjul på. Okay, så derfor han ikke kører sådan. Nå, hvor nåede vi til herovre? Jeg er glad for, at det er John Deere. Meget glad. Sådan. Deeper.dk8. Det var godt. Vi synkroniserer lige med en mere. Og imens så har vi Nive, der har liket, og 25, der ser med. Mega fedt. Og Nightbotten må meget gerne snart lægge link op til Rosus Discord. Og derinde, der kan man nemlig komme ind og snakke med os alle sammen. Vi sidder og hygger og nykker, kan jeg godt fortælle jer. Det er så fedt. Og ellers så kunne det være, hvis ikke den Nightbot ligger op, så kunne det være, at der var måske nogle unge mennesker, der kunne lægge link op til Rosus Discord. I ved udmærket godt, hvem det er. Der kom det, Tobias.dk har lagt link op til Rosus Discord. Og den der Nightbot der, den er mega mærkelig. Nå, vi skal have løftet den der. Det var ikke det. Den der, slukket den, pakket den sammen. Og så skal vi have den der, løftet, slukket og pakket sammen. Så skal vi hjem af. Og så må vi se, hvad vi skal lave. Jeg tror, at det ham der, Farmer Oil der, han har en opgave. Jeg ved det ikke helt. Der kommer Markus Krog. Han skal garanteret til at rive det der sammen. Super sejt, altså. Super, super sejt. Han kommer i en traktor med en til min. Så den, det var lige før han åbnede den rive op i mig der. Nå. Jeg skal lige se, hvor jeg nåede til. Den her, den har jeg læst. Dieber skriver, det ved jeg godt, at de græsklipper, du har købt, er danske, ikke? Ja, det er der nogen, der siger. Komskilde nemlig. Så det er jo dejligt. Vi skal have lidt blandet i dag. Her har vi kildenord.dk. Med en trailer. Sådan der. Jeg ved, hvad der ikke er på det map her. Der er nemlig ikke nogen vasker. Og når der ikke er nogen vasker, så kan jeg ikke vaske mine maskiner. Jeg tror ikke, der er nogen vasker. Ja! Yes! Kommer du efter mig med mig til? Ja, jeg skal lige have sat det her af. Så er det fint. Farvel. Så skal vi lige have punkteret det her. Jeg skulle lige have assistenten i øresneglen. Det var derfor, jeg lige snakkede. Og det skal jo også passes, jo, kan man sige. Og Morgan, han skal lære, hvordan man bakker sådan en der, hvor der også bakker på en baglund, kan jeg se. Ja, sådan er det, Morgan. Man kan ikke være god til det hele, jo. Nå, nu skal jeg have sat den her traktor herover. Jeg tror, vi har parkeret den herovre, ligesom vi giver det, de holdt. Der er Lasse ham selv. Lasse ham selv er med ind og spille i dag. Hold da fast. Mega godt, Lasse. Vil du bygge traktor, eller hvad vil du, Lasse? Jeg stiger ud af den her i hvert fald. Nå, jeg skal over til Farmoli. Og jeg skal ind i den her. Sådan der. Så skal vi lige en tur på mappen, fordi at, jeg skal ind på en map. Der, eller ikke på en mark, der hedder Mark 14. Jeg ved bare ikke, hvor den er. Den er helt dernede? Nej, så kører vi dernede. Vi starter, kan man ikke komme ud herovre? Det tror jeg godt, man kan. Vi skal ned og høste nogle sunflowers. Altså solsikke. Det bliver mega godt. Det er langt, siden jeg har gjort det. Vi vil ikke tænde noget rotoblik nu, når vi kører dernede af. Kom Morgan. Morgan, han forfølger mig. Jeg tror, vi skal ud den vej her. Vi kan da kun lige komme ud her. Fedt, mand. Nå, vi skal lige i chat. Bjørn Pedersen har fået downloadet nu. Det var godt, Bjørn. Så er det bare med John, hvis der er plads på serveren. Og linket, det var fra Tobias.dk til, ikke Theresa, men til Rosus Discord. Jeg synes, der er noget ujævnt her. Er det bare mig, eller hvad? Det skal der nok være. Lokkebrix, han skriver hej til, og hej og velkommen til. Lokkebrix, 27 til mad og 9 likes. Mega godt.
Hvor er det, vi skal op hen her? Og det er nok hernede ved vejen, tror jeg. De var det gode, han skal racer. Du skal huske at vaske bælterne på din traktor, når du kommer hjem. Altid. Jamen, det kan jeg ikke, Dipper, for der er ikke nogen vaskemaskine. Eller højtryksrenser, om man vil. Og i dag, der har jeg fået kampskæt på. Det har jeg lyst til, for jeg frøs. Men jeg turde ikke at tænde min... Nej. Oi. Men jeg turde ikke at tænde min brændeovn, fordi jeg vidste ikke, om hvor varmt det blev. Hold nu op. Nå. Niv Jensen. Oi. Racer. Glæde mig til i morgen, hvor du er live igen. Det kan jeg godt forstå. For det gør jeg også. Kære Niv. Det nu er det ligesom om, at jeg er kommet på afvej her. Jeg tror, jeg skal have D. Kan jeg komme... Jeg kan da ikke komme derover. Mabel, du kommer da ikke noget tog, vel? Jeg skal jo derned. Vi synkroniserer lige med en eller anden, inden jeg skal vende med den her maskine her. Fordi jeg tror, vi er kommet lidt for langt. Ui, ja. De der bilister der, de kører jo sindssygt farligt, du. Wow. Du ved, om ikke vi kan køre ind igennem den der fabrik der. Kan vi køre ind igennem der? Det tror jeg godt, vi kan. Vi prøver lige. Ellers så må vi jo køre ud igen. Jeg kender ikke det map. For det er en map. Men jeg synes, det var et fedt map. Og så virker det til... Nej, der er hegn. Nej, så kan vi ikke... Nå, så må vi jo tage den ned langs græsset herinde på den anden side. Vi kører ud igen. Så får vi det, der hedder en maptur. Og det kender jeg en, der er rigtig god til at give folk. Og han hedder noget med Uli til efternavn, tror jeg. Eller også er det hans fornavn. Så hedder han Farmer til efternavn. Det kunne godt være. Vi trækker... Nej, nu skal jeg ikke købe det magt. Vi må tage den ind her. Nu tror jeg snart, vi er der. Kan vi ikke åbne den der? Nej, hvor smart. Man kan også åbne den der. Det vidste så bare slet ikke, man kunne. Nå, den her, den sætter vi lige af her. Kort, Ali. Så skal vi have åbnet den her majtask også. Det er simpelthen John Deere-mappet her, det her. Så siger jeg bare. Det er super suverænt. Det der, det var ikke godt kørt. Ej. Vi prøver lige frem igen her. Sådan der. Bum. På med den der vanden. Og så er det bare om at få fyret i gang i den her. Skal vi ikke lige slukke det der, fordi det kan vi ikke se på. Så skal vi dæmme lige have den der i gang. Så får vi høstet nogle solsikker. Og GPS kan vi desværre ikke tage med, når vi også skal have kontrolmaskinerne med. Sådan er det. Men vi overlever nok, skal vi se. Og det kunne være, at vi skulle skrue op på 2 i speed måske. Så sker der bare lidt i hvert fald. 26 dejlige seere og 9 likes. Sådan der. Mega godt, at du glæder dig til i morgen. For det gør jeg også. Der skal vi, eller jeg skal live på Yukon Valley. Jeg tror, vi kører noget foran her først, skal vi ikke det? Nøj, en mark. Altså, jeg kan lige så godt sige det. Hvis der er nogen, der har en majtasker og et skærbord til at høste solsikke, så kommer I bare ned og hjælper mig. Jeg kører ned på mark 14. For der er der rigeligt at høste hernede. Og hvad skal vi lige tage? Mark de Bruyne, han skal jo have ræsset. Halløj, Mark de Bruyne. Og Mark de Bruyne, hvis jeg ikke husker helt forkert, så hedder du faktisk Mikkel. Og du må da ikke bide mig helt ned, hvis det er ikke rigtigt. Der står der, der Havnstoft. Skriver hej og halløj til der Havnstoft. Velkommen til. Dipper.dk 8. Hvad siger du? Er der ikke nogen højtryksrenser? Det ved jeg da ikke om der. Jeg kan ikke finde nogen. Er der en? Det er da fedt, så er det da fordi, der er nogen, der har købt det. Der var ikke nogen, der er kommet hjem i hvert fald. Nej, nogen banditter, ja. I så ikke købt en i smug, uden jeg vidste. Nej. Jeg tror, vi bruger joysticket til at dreje med her. Det giver sådan en god mening. At man kører med joysticks også, har jeg fået ud af. Sådan der, og så er det bare at følge den vej her. Ej, det er ikke dumt, Mark. Det er et fedt map, det her faktisk. Det er mega godt, det her map. Hold nu fast, man. Og i... nej, vi tror, vi kører med en almindelig. Det er lidt bedre, tror jeg. Det kan jeg bedre styre. Nå, det var den, man havde en højtryksrenser. Det kender jeg ikke noget til.
Emil Bosman, han skriver hej, og hej og velkommen til. Emil Bosman, Bjørn Pedersen fra Moli, er maturspecialist. Ja, det tror jeg da også. Det skulle ikke undre mig. Nico Jensen, hvor er fra Moli henne? Så skal du få matur. Ah, det der med den matur der, det har jeg vist klaret rimelig godt selv, tror jeg. Det var ikke lige det, der var planen, men jeg kender jo heller ikke manden. Man skal jo lige lære det at kende nu, ikke også? Er det ikke sådan, man siger? Eller som man siger. Jeg tror, det er sådan, det udtales. Aha. Nå. Vi skal lige ned i kængurvinklen her, så vi kan følge lidt med, vi kører her. Dengoland, han skal jo god aften, racer. Og god aften, alle sammen. Det er dejligt at se, at du er kommet ind, Dengoland. Håber, det gør godt med Farming 22, som du lige har fået. Og måske Dengoland har fået flere varer. Eller maskiner, redskaber på tilbud hos forhandleren. Det er ikke for at drille dig for Dengoland, men jeg kunne godt finde på det. Det er dejligt at høre, at du har fået Farming 22, Dengoland. Arctic Brothers, han skriver godmorgen, racerne. Jamen, god aften, Arctic Brothers. Alias, gruppenpift, alias, Janni. Han hedder alt, den dreng. Det er jo helt vildt. Vi må hellere løfte det der skærehud ud, eller hvad det hedder. Når vi ikke... Kan man se det her forfra? Hvornår man så skal dreje alt sådan nogle ting? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Vi skal bare udnytte det der træ der. Hvor kommer vi det? Ja, ja, ja. Prøv at se, mand. Skil, siger jeg bare. Ikke godt? Nøj, den er stor, den mark her. Der er rigeligt at se til her. Og det er jo fedt. Ej, vi er oppe på 13 likes nu. Og 26, der ser med. Øj, hvor er det dejligt. Hold nu fast. Nå. Andy forlod serveren. Hvorfor gjorde han det? Det var den nogle gange. Hvor nåede vi til? Vi nåede til Lena Ebsen. God aften, Ræseren. Og I andre derinde. Og god aften til Lena Ebsen. Dejligt at se dig også. Hvad hedder map, skriver Andy Sørensen? Det hedder... Det hedder... Det kan jeg ikke huske. Medvedin, tror jeg. Jeg kan ikke... Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. M-E-D-V-E-D-I-N. Medvedin hedder det. Det er mega fedt. Det er godt, jeg skriver. God aften til Lena Ebbesen. Nightbotten kommer endelig med et link til at joine Rosus Discord, hvis man har lyst til at komme ind i dag med alle de dejlige gønne mænd, vi har derinde. Og dem er der mange af, der jeg godt fortæller. Det er et og vist. Nu skal vi lige bakke lidt, og vi synkroniserer lige med en eller anden. Så er det bare vent og se, hvem vi skal synkronisere med. Wow. Sådan der, ned med den igen. Vi synkroniserer endnu en gang. Det er Andy tilsluttet sig serveren. Ja, det er ham Andy, der laver ballade. Nå, det ser ikke ud som om, der kommer nogen, der skal hjælpe mig her, kan jeg se. Der kommer Kilanor, han kommer og gerne vil blive tømt. Vi kan lige køre forbi træet, og så kan vi trække pipen ud en gang. Så kan han da få det, jeg har i. Jeg har lidt over 4.000 liter. Sådan der. Jeg tror godt, han kan være der. Ok, ja. Så får vi lige, han følger ganske fint med derude på siden. Det er da mega godt. Sådan skal det være, Kilder Nord. Det går. Så er der 2.000 liter tilbage. Og det går, den er hurtigt til at sprøjte det her, kan jeg se. Så er den tom. Så kører vi lidt igen. Det vil sige, at vi kan sagtens nå en hel omgang i hvert fald. Og det var godt. Mega godt. Nå, hvor nåede vi til i tanden? Det er morgen, ikke aften, skriver Arsibos. Okay. Jamen, så kan jeg så fortælle, hos mig er det aften. Arty Brothers. Og jeg tror egentlig bare, at vi kører et forvejr mere her. Det kan vi lige så godt gøre, tænker jeg. Det er sådan en god ting at gøre. Er det ikke? Det tror jeg er. Nå. Det er jo lavet, han skriver. Nej, Razeren har betalt fuld pris for resten. Bandit! Er forhandleren en bandit, Dengoland? Ja, det kunne jeg godt have fortalt dig.
han tager trompeten på en inde på det spil der, hvis han kan komme til det. Det kan jeg lige så godt fortælle dig med det samme. Men mega godt, at Denkolat har fået Farming 22. Ligesom alle andre. Og Denkolat, man kan også få autofight til Farming 22. Ej, nu skal jeg aldrig være med at tage mere gas på Denkolat. Selvom det er sjovt. Sebastian Poe Jørgensen, han sender lige en smiley med noget solbriller på. Det er bare gas, skriver Denkolat. Ja, det ved jeg, det er. Og det er dejligt, man kan tage gas på det. Nej, det var mere fedt, mand. Du ikke i skål? I dag, der skåler vi det, der hedder en orange mand. Og det er fredag, så må vi gerne få en super. Så skål alle sammen i orange vand. Nej, hvor er det dejligt. Kim, han skriver, men det er jo rigtig smart med alt det grønne. Fordi så er du sikker på, at jeg melder mig frivilligt til at høfte kartofler og roer. Det er dejligt, Kim. Og så har vi jo fået på gården her, der er jo sådan en ko. Der holdt de en bag ved mig der. Men op ved siden af BGA'en, der er jo sådan nogle, siloer til kartofler og til roer. Og det er jo mega fedt, vi har fået det med også her. 17 likes, 27 ser med. Hvor er det bare fedt. Men mega godt, Kim, at du elsker sådan nogle sådan noget arbejde der. Andy Tørsten, det er mig, der prøver at komme ind. Sådan, Andy. Mega godt. Andy Sørensen, han kom med ind og spille Farming i dag. Det er en sensationel ting. Men mega godt. David, han skriver, ja, racer. Det har jeg installeret i dag. Autodrive. Ej, altså, det kan jeg godt sige, Denkolat, jeg falder jo snart ned af stolen, så dygtig som du er. Det er mega godt, Denkolat. Jeg håber, du kan finde ud af at bruge det. Ellers så må du komme ind til mig, så skal jeg hjælpe dig i smug. Du kører og blinker, skriver. Nej, det gør jeg også. Det gør jeg. Landbrug, det der, det var dælme godt set. Det havde jeg ikke set, men fordi så havde jeg jo slukket det. Andy skriver, den tager bare stille på 28%. Okay, det forstår jeg ikke, Andy. Det forstår jeg simpelthen ikke. Har vi nogen bagved? Vi har kildenord med, men jeg har ikke, altså ikke ret meget i den her maskine her. Men vi kan lige køre op herop. Så kører vi til her i højden. Ja, kildenord. Hvis du har lyst til at bakke lidt, så vil det være dejligt. Så kan vi ikke se noget her. Det er der boet på. Så er der en der. Så kører vi videre her. Så kan vi køre den pive ud. Så kan vi se, om han kan komme til for træet derovre. Nej, det tror jeg godt, han kan. Måske ikke han kan. Eller så må han vente, til vi kommer forbi træet i hvert fald. Og der er masser af plads her. Men Andy Søren, det ved jeg ikke, hvorfor den stopper på 28%. Det er da mærkeligt noget. Mark de Bruyne, han skriver hej Razor, og hej igen Mark de Bruyne. Michael Diesen, god aften i stuen, og god weekend. Michael Diesen, kæmpe, meget i lige mod. Landbrug, det er mig, der er Kildenord.dk. Okay, jamen velkommen til, så ved vi det. Kildenord.dk og Landbrug. Sådan der, mega godt. Nu er der ikke mere i den her. Nu kan du køre hjem og tømme den der, fordi der går lige et stykke tid, inden jeg bliver valgt med det her. Det kunne jo være, at han kørte hjem. Du kan komme op ad vejen der, hvis der. Det kan også være, at han ikke gider køre hjem. Det ved jeg ikke. Det finder han selv ud af. 30 ser med. Sådan. 31 ser med. Mega fedt. Nej, hvor er det nice. Og i chatten skriver Kim. Ja, fordi så slipper jeg jo for at køre John Hjort. Ah, nej, Kim. Nu har jeg gjort mig så meget umage med at finde et mand med alle de her dejlige maskiner, som du er alle vild med. Og så vil du ikke engang køre John Hjort. Det synes jeg simpelthen er ringe. Jeg er skuffet, Kim 84. Nej. Det kan da han skriver, ja, jeg er dygtig racer, og så griner han. Ja, det er du faktisk.
Det er sådan en joke, mig og Dingo Lavier. Morgan Jørgensen, kan du sætte tiden ned på 0,5? Hvorfor skal jeg sætte ned på 0,5 nu? Det kan jeg godt. Det er også bare nok, men du er på 1. Bjørn! Øv, der er fyldt! Ej, ja, det er ked af, Bjørn. Endelig kommer der en majtaske derovre, der skal hjælpe mig, tror jeg. Men jeg vil så lige sige, at den der majtaske kører fuldstændig forkert derinde. Det gjorde jeg faktisk godt. Men nu var der ikke kun mig, der gjorde det. Du ved, hvem det er, der kører den majtaske. Det kunne jeg godt have vide. Vi skal lige op på den anden side af hegnet, så ind igennem græsmarken der. Vi skal se, hvem det er. Hvem er det? Hvem? Det er Emil! Emil kører også forkert! Super godt, Emil! At du lige kommer ned og hjælper, det synes jeg er mega fedt. Sådan skal det være. Det bliver vi jo aldrig færdige hernede. Men der er også samtlige marken, vi skal have gang i herinde, tror jeg. Og Emil, han er allerede ved at sætte skærehud på. Sådan! Og jeg tager altså en runde mere, inden jeg begynder at køre op og ned. Hej racer, jeg spiller også lige nu, skriver Mark DeBruyne. Fedt, Mark DeBruyne. Det er dejligt at vide, og at du også spiller lige nu. Så er der en der, og det er varmt at komme afsted. Det giver ikke så meget det her, men det giver da lidt i hvert fald. Det er fordi, der er ukrudt i vand. Det er fordi, at der er ikke blevet sprøjtet for ukrudt herinde. Men det går nok. Det går nok alt sammen. 28 dejlige mennesker ser med sådan en dejlig fredag her, og vi har fået 18 dejlige tider. Mega mange tak for det dejlige ting. Racer, i din alder er det måske en god idé at sætte tiden ned på 0,5, skriver Denkolat. Ha! Ah, Denkolat! Den der, den skrev kun for, at du skulle spille smart med et eller andet, men det går ikke. Andy Sand skriver, ja, jeg er ked af det, Andy. Men jeg kan jo ikke, jeg kan ikke gøre noget ved det. Hvis jeg kunne, så havde jeg gjort det, men det kan jeg ikke. Dimmer Danmark 8 forlod serveren, så skal du være hurtig, Andy. Nu er der plads i hvert fald, det ved jeg da. Men han sagde også, at han ikke kunne spille med så længe jo. Så det kan være, det derfor, han har forladt serveren, så vil du hurtig, Andy. Ej, i din alder burde du måske sætte den ned på 0,5. Yes, det er modtaget, den du lader. Nå, nu er jeg takket af for i aften, og så vil jeg gå ned og lave mad. Det var rigtig sjovt. Ha' det godt, skriver Dibber.dk. Tak for det, Dibber, og rigtig, rigtig god optik til dig. Og hvis du lige gad at komme ind og hygge og spille lidt. Janne Jeppesen, kan du sige hej, Lukas? Janne Jeppesen! Hej Lukas! Hej Lukas! Håber du har det rigtig godt, Lukas! Det har vi her fra... Hvem er det? Nå! Okay! Vi er lige ved at synkronisere her, ja. Vi er desværre nødt til lige at gøre et eller andet her. Jeg skal se, hvad der foregår herinde, nemlig. Jeg kan desværre ikke se, hvem der kører i hvad her. Den synkroniserer endnu en gang. Mega godt. Og vi synkroniserer, så kan vi ikke rigtig gøre så meget. Det hele står bare stille jo. Sådan der. Så kan jeg måske lige komme ind på mappet her. Og... Hvis vi har nogle spillere, som ikke kan finde ud af at køre på vejene, så er jeg desværre nødt til at fortælle, at så rører man ud af spillet. Hvis det bliver opdaget en gang til. Så hvis nu man ikke kører på vejene, så husk nu at gøre det. Vi skal ikke meje alle vores marker ned endnu. Så nu har I fået en chance til at spille ordentligt herinde. Og Janne Jeppesen, jeg håber Lukas hørte, hvad jeg hilste på ham. Og vi siger lige... Hej Lukas, ikke engang. Mark DeBruyne, Racer, spiller FS lige nu. Det er godt. Og det er mega godt spil. De elsker FS 22. Yeah. Tobiasen, har du med?
Nej, nu laver jeg ukrudt her. Eller ikke ukrudt, jeg laver helligdag. Torben Jensen, god gamle norske. Nej, han er ikke norsker, han er tysker. Nej, han er dansker. Turbo Torben Jensen har valgt os donere via Supertappen 109 norske kroner. Herre Torben Jensen, tusind tak for den dejlige støtte. Og så skriver han dag i gamle havenisse med det der kæmpe guldbaner hen over hele tjenten. Torben Jensen, godt at se dig, at du er tilbage. Håber, at det er ved at være i orden, alt det der, du laver. Kæmpe tusind tak for den dejlige donation og støtte, Ræse 2020. Mega fedt, Torben Jensen. Så kæmpe tak for den. Og Janne Jeppen skriver, kan du spille FS19? Nej, det kan jeg ikke, fordi det har jeg slettet fra min computer. Nu er jeg kun over på FS22. Thor Bøgedag skriver hej, og hej til Thor Bøgedag. Velkommen til også dig. Og min næse klør, det er jo da utroligt, så den klør. Det klør, det er fredag. Så klør min næse, altså, så kommer det fremme. Jeg kan ikke se nogen udenfor. Og så er det ved at være sommer, fordi det er stadigvæk lyst udenfor. Selvom det også er den første april. 33, der ser med i dag. 19 likes. Mega fedt. Så for den kommer der egentlig gerne med. Det er Kildenord. Så får han lige fyldt lidt i den der trailer der. Nu holder vi stille, mens vi kører herop. Og så husker man, at man skal køre på vejene og ikke ind over markerne herop. Eller på landet herinde. Er der nogen, der kigger mig hele tiden fra gården? Skriver Landbrug. Ja, Landbrug. Hvis ikke man kører ordentligt, så bliver man kigget. Og det er også derfor, jeg har sagt det til dem. Tom Jensen med Oldkanal med Snogo. Han skriver, kan du starte bestemt dig, om jeg er dansk? Eller. Ja, selvfølgelig kan jeg det, Torben. Torben, du er dansker, og så har du været nordmand i de sidste 25 år, måske. Nej, nu skal jeg nok være sød. Kan du stoppe det? Ja, du, jeg tror også, der er lidt tysker i det, Torben. Det ved du godt. Jo! Mega godt, Torben. Så har vi en, der hedder Gizmosification. Der står Gizmo. Sissification, tror jeg, der skal stå. Det må være det, der står. Han skriver hej med dig, og halløj til dig. Og velkommen til Gizmo. Jeg tror bare, jeg kalder det Gizmo. Hvor er jeg ikke det? Jeg håber, jeg må kalde det Gizmo. Janne skriver, ja, jeg er kun FF19. Er det en skam, så Janne? Så skal du ønske dig at få Farming 22. Det er mega fedt, kan jeg godt sige. Det er top nice. 22 likes, 31 med. Hold nu fast, hvor er det fedt. Skal alle bøbballer sælge, skriver Morgan Jacobsen? Ja, det ved jeg ikke. Vi har gået ud fra, at vi skal bruge noget hø til vores dyr også. Vi har jo nogle mugør, der skal have lidt at spise, tror jeg. Thor Bødal, hej. Hvordan kan du åbne din dør på din traktor? Og hvordan kan du downloade mod til din games? Den der med de der games der, den tror jeg ikke lige helt, jeg forstår. Men at åbne en dør i en traktor, det kan man, hvis traktoren er lavet til det. Ellers så kan man ikke. Modet skal være lavet, men det sidste, det forstår jeg ikke. Mod til dine games, den forstår jeg ikke. Desværre, Thor Bødag. Ui, jeg skal ikke lave heldag. De sidder alle sammen i hovedet. Thor Mjellens skriver, nej, mere svensk. Nå, så du er svensker også. Så Torben, han er både dansk, svensk, norsk og tysk. Sådan, så er der gang i den, Torben. Det må man sige. Nu kører jeg lige herover med den her maskine her. Nu tager jeg den anden side over. Det kan jeg lige så godt. Vi kan lige slukke den, så kører den endnu stærkere. 35 ser med. 36 er vi oppe på. Mega sej. Skal vi ikke lige sætte den her i gang igen så herover? Ej, var det godt det her. Nej. Så skal vi bare have en vogn over og tømme os. Der er masser af plads oppe i den her nu. Masser af plads. 23 likes. Mega dejligt. Et ældre ikke med likes i dag. Det er helt vildt. Og jeg er så glad for det. Gløj Gaming til Hans skriver hej. Og halløj og velkommen til Gløj Gaming. Og så skriver han også, hvorfor en level er du i? Hvorfor en level? Hvad for en level? Men der er ikke levels i Farming Gløj Gaming. Det ved du godt. Gløj Gaming. Der er ikke noget, der hedder levels. Det ved du godt.
Janne Jeppesen, jeg kan ønske mig det til min konfirmation den 1. maj. Janne Jeppesen, det er lige nøjagtigt det, du kan. Og der er jo heldigvis ikke så lang tid til. Men Janne Jeppesen, hvis nu, at du kunne lokke mor og far til, og måske få dem til at give dig det på forskud, så koster det faktisk kun. Jeg tror nok, det er 29 euro lige i øjeblikket. Og det er der indtil den 7. april, der er der rabat på det. Så kommer det op på lige knap 40 euro igen bagefter. Så Janne Jeppesen, det kunne være mor, du skulle snakke med mor og far måske. Og så lige spørge, kan vi ikke lige få et forskud på Farming 22? Fordi det er ikke kæmpe godt med. Fordi der er tilbud på den nemlig. Og man skal altid slå til, når der er tilbud på tingene jo. Det har jeg lært. Vi kører vi op og ned herover, og så håber vi, at det går. Der er nogen, der har lavet noget heldigt, det er nok mig. Eller også er det, jeg ved ikke, hvem det er. Det kan jeg jo ikke give andre skyld, jo. Hvad for nogle traktor kan så? Det kan jeg ikke huske i hovedet, Torbø, i dag. Men så skal du næsten gå ind og prøve derfra med de traktorer, som du kan finde et eller andet sted ind på nettet. Måske er der nogle af dem inde på Farmings egen hjemmeside, der kan åbne døren. Det tror jeg faktisk, der er. Og så er det jo bare at gå ind og prøve, hvad for nogen, der kan. Jeg ved ikke, hvad for nogen. Det kan jeg ikke i hovedet. Det kan jeg ikke, men jeg tror, der i hvert fald er nogle John Deere og noget. Jeg mener også, der er noget New Holland eller noget Fiat. Jeg er ikke helt sikker. Hvor gammel er du, skriver Glory Gaming? Glory Gaming, jeg er lige nøjagtig, som alle andre siger, version 5.0. Og det er mega dejligt. Og version 5.0, det er også et stort livebånd. Og det er det også, når det hedder version 6.0. Men der er heldigvis meget lang tid til. Meget, meget lang tid til. Så nu tror jeg, der kommer ind og skal have fyldt noget i traileren derovre. Og det er dejligt. Vi synkroniserer. Vi er med en ny spiller. Og jeg nåede ikke se, hvem det var, der kom ind. Men det kan vi jo se. Nej, det kan jeg ikke. Så stopper man mig til. Hvad har vi i maskinen? Vi har lige knap 4.000. Det kan være, at Kilo Nord, han kommer herover og får fyldt op. Når jeg lige er kommet ned fra inden her. Jeg tror lige, at jeg vender Kilo Nord, så kan du køre med på turen deropad. Så kan du få de der ting, jeg har i, indtil videre. Sådan der. Så det er jo alder, det er jo bare et salg. Far Ole med kanalmanusdobo. Du høster bare så meget, som du vil. Ja, og det var nok heller ikke længe før, at så høster jeg ikke mere Far Ole. Fordi jeg skal ud og prøve noget andet at lave jo. John Deere er mega, mega dejlig skriver. Morgan Jacobsen, og det er mega fedt, Morgan Jacobsen. Sådan skal det være. Hvor nåede vi til? Jeg tror, vi har net. Vi er nået dernede til. Glory Games skriver, du er ikke en god YouTuber, bare rolig. Det er en aprilsnar. Ja, fordi Glory Gaming ellers. Nå, der var jeg. Han ville ikke have mere. Og så kunne han ikke have mere. Glory Gaming, det er helt i orden. Jeg kan sagtens tage en lille joke. Michael Dinesen, jeg fylder 25 den 7. april, sådan. Og jeg har en storebror, der fylder 60 den 11. april. Nej, det bliver godt. Og OK, tak skal du have to og møde i dag. Det var så let. Janne Jensen, jeg har kun en PS4, hvor meget koster det på PS4? Og der kan jeg ikke være der behjælpelig, kære Janne. For jeg spiller ikke på en PS4'erne. Men du kan garanteret se ind på nettet et eller andet sted. Hvis du går ind på noget, der hedder Price Runner, og så finder Farming 22 til PS4, så kan det være, at du kan se, hvor man kan købe det billigst. Jeg ved det ikke, så jeg aner heller ikke, hvor meget det koster tilbage til. Det er kun at søge på det. Og Morgan, jeg kan lige så godt sige det med det samme. Det der, det kan Nightbotten ikke lide, så du holder lige en pause. Det er din egen skyld. Du ved, hvordan det er med alle de der emojis der, ikke også, Morgan?
Så Morgan, vi ses senere. hvordan kommer man ind, tror jeg, der skal stå, skriver Mark Brian. Det gør man ved at gå ind på det der link, som Nightbot lægger op til Google-drevet og henter Mosma. Smed dem ind i sin Mosma, og så kan man dele med join. Nå. Gå ved om ham der farmer olie. Han har en ny opgave til mig. Så nu jeg kører ned i indenhændet, der kommer en traktor der. Ved hvad den skal. Det er Morgan. Han er på tur. Morgan, vil du over høste her? For mig? Ja, hvad siger den farmer? Yes. Mark 7. Okay, jeg er på vej hjem. Hey. Jeg skulle lige snakke med assistenten. Han skulle lige give mig en ny opgave. Og den skal vi have på kort og hent. Og der skete et eller andet på min telefon. Det skal vi lige se, hvad der sker her. Samtidig med, at vi lige kører her. Og vi kører. Vi skal på mobile pay, kan jeg fortælle jer. Der står nemlig, at Rune Frederiksen, han har doneret 50 kroner til at støtte Racerens YouTube-kanal. Rune Frederiksen, kæmpe, tusind tak for det. Mega store, dejlige donation til Racerens YouTube-kanal. Mega fedt. Kæmpe tak til Rune Frederiksen. Og imens så ser jeg lige, vi er oppe på 39, der ser med, og 23 likes i dag. Hold da fast, hvad var det for et hul, der var i jorden der? Nej. Nå, vi skal hjem på en og have en traktor. Og i mellemtiden, så skal vi til venstre her i hvert fald. Og det er fede John Deere, de her. Jeg er så glad for det map her. Det er mega fedt med lige John Deere. Og det ved jeg, Kim 49 for så. Og Mette Lundhøj. Sådan fedt nyt map. Hej du gamle. Og det er sandt, der skriver. Det er jeg næsten ikke sikker på. Jeg synes, jeg kan se, at der er en, der har tabt et skærebord ude på vejen. Hvem er det, der ikke kan rydde op efter sig? Fordi man kan ikke bare tabe et skærebord uden at tage det med hjem. Den går vist ikke, den der, tror jeg. Den går vist ikke, og der står en vogn derinde, så der er nogen, der er helt galt på den. Og der kommer Lasse. Nej, Lasse ham selv. Hvor skal jeg hen med den her? Nej, hvor er der mange... Hvad er det for nogle ting, der står der? Dem kender jeg slet ikke. Jeg tror, jeg sætter den her herover. Det er den stol nok herover. Så lige der. Pum! Ud af den her. Jeg skal over til farmer olie. Sådan. Ind i den her. Og så skal vi ud og køre en lille tur. Jeg skal lige følge med i tanden herovre, da jeg kom lidt bagud, nemlig Mark de Brønne. Undskyld, joiner. Det er helt i ånden. Klokke hjemme, jeg har fødselsdag den 4. maj. Fedt. Og imensom, så kommer der lige en ny donation, og det er for Dian Sejer, der anden gang i dag har doneret 30 kroner via Superchatten. Og han skriver, skål. Ved du hvad? Dian Sejer, det kan jeg godt fortælle dig. Så skåler vi. Skål, Dian. Huuuha. Dian Sejer, via Superchatten 30 kroner. Kæmpe tak for den der dejlige donation. Nej, jeg skal se, hvor Mark 7 ligger henne. For det ved jeg ikke. Mark 7. Der er ikke noget, der hedder Mark 7 henne. Mark 7. Nu stopper det. Nu kan jeg ikke finde mine briller mere. Jeg har ikke noget, der hedder Mark 7. Nå, der ligger den. Nå, så skal vi derover. Hvordan kommer jeg derover? Det vil sige, at vi skal hele vejen tilbage. Det gør vi bare. Så er der en der. Mega nice. Nå, vi skal lige tage den også. Og vi skal selvfølgelig ikke glemme tage den. Den er super vigtigt. Jeg kender ikke de der små firkanter, nogen der er sat der. Det er noget mærkeligt noget at sætte midt på den her, synes jeg. Det er sådan nogle grå nogen. Og der er stadigvæk en, der har glemt sin, sin skærebord herude og sin vogn over på den anden side derovre. Men nu kører vi, jeg tror vi kører, hvad vej skal vi? Og vi skal den her vej, det bliver busset. Nej. Nå. Nordarles, farmer olie, skriver han.
og så griner han. Ja, sådan er det jo. Far Moli, han ved det ikke kun af kærlighed, nemlig. Bjørn Pedersen koster mange penge i helligdag. Ja, det er der nogen, der siger. Nej, det er fredag i dag, og den 1. april. Er der nogen, der har taget rumpetten på nogen andre? For jeg kunne aldrig finde på at gøre sådan noget. Og slet ikke over for alle mine dejlige fans. Og vi har 37 kigger med, og 24 dejlige likes. Så er der en 38 tag med. Mega fedt. Vi skal til venstre. Og jeg skal huske at slukke. Ej, så kommer en bilist der. Vi skal huske at slukke traktoren. Sådan der. Wow. Wow. Sådan der. Mega godt. Nå, hvor nåede vi til? Kim skriver, raceren. Vi skal have stoppet det med, at de bare kører rundt, når vi andre har brug for hjælp. Vi skal hjælpe hinanden jo. Ja. Men jeg kan ikke se, hvad alle folk laver herinde jo. Vel, Kim. Se, hvordan kommer jeg derop? Jeg må godt låne den her mark her, tror jeg, fordi den er bare pløjet, så må man gerne lige låne til at køre den op på. Jeg skal jo op på den anden mandlige. For jeg skal op og presse. Skal vi ikke åbne den der presse? Det er altså mega fede, de her presser. Nøj, vi skal op og presse. Hvem er det, der kører herinde? Det skal vi lige ind og se. Vi har i hvert fald et par majtasker og en traktor. Det er TK! TK Tobias! Ned med den og sænk den, og så skal vi dame have presset nogle baller her, nogle halvballer. Lasse ham selv, han kører som en bandit. Hvem kører over på den anden side derovre? Det ved jeg ikke, jeg kan ikke se det. Der er for langt over til navnet kommer frem. Det er DK! Det vil sige, det er forlæns og baglæns, der kører ned. Nej, nej, nej. Ja, så kan det kun ende galt. Før ser med. Mega fedt. Nej, jeg kom på mark med forlæns og baglæns. Oh my god. Uha. Ja, Kip, det er rigtigt. Folk skal lære at køre pænt og hjælpe hinanden herinde. Thor Bøgedag, hvad sagde jeg? Skulle for jer, jeg kan åbne min dør på min traktor. Den er ikke helt med til, den der Thor. Du spurgte, om man kunne, hvilken traktor man kunne åbne dørene på. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, der er nogen af dem i indgame, man kan. Det har jeg faktisk aldrig testet. Men det kunne være, at jeg skulle prøve at teste sådan en dag, måske. Det kunne jo godt være. Og vi skal lige op og vende her. Det er op ad bakke, så det går nok. Og nu når vi skal køre ned ad bakke, så går det garanteret mega stærkt det her. Så for delen. Jeg tror, at Lasse ham selv, han er travlt med at komme tilbage og tømme de der to. Tømme forlæns og baglæns derovre. Der kan man jo meget se. Nå. Ikke drille farmor. Olie på den måde, skriver Nordarlet. Vi kunne aldrig finde på at drille farmor Olie. Farmor Olie, han ved, det er only love. Altså kun kærlighed. Conny Høgh sætter en traktor i chatten. Tak for det, Conny Høgh. Mega fedt. Og Mark DeBrøn skriver, jeg er 10 år. Det er min fars profi. Så jeg ved ikke, hvad du mener. Jeg vil bare mega gerne spille med dig. Ja, men Mark DeBrøn. Det kræver, at man er hurtig til at komme ind om fredagen, fordi serveren bliver hurtigt fyldt, kan jeg godt fortælle dig. Og jeg kan jo ikke lave forskel til nogen. Jeg gør det med dem, jeg har med inde, som hjælper mig, og som ligesom holder øje med, at der ikke er nogen, der kører og laver ballade. De skal med ind. Og så er der altså også plads til mange andre ved siden af jer. Landbrugskører, jeg bliver kigget fra gården. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kører ordentligt. Det ved jeg heller ikke, landbrug, men der er nok en grund til det. Arne Olsen, han skriver, god aften i stuen. Jamen, det er det. Skulle det ikke være lille Arne, der er kommet frem i chatten i dag? Mega godt. Arne Olsen, og velkommen til. Dejlig fredag aften. Det kan være, du joiner Arne, hvis du kan. Og der er plads på serveren, jeg ved det ikke. Kim skriver, fordi du ikke bruger vejene, landbrug. Du skal blive på vejene og ikke skråne over marker. Jep, det er nemlig rigtigt. Bjørn Pedersen, han griner. Gunøf, gunøf. Ja, Bjørn, det er rigtigt. Det er forlæns til baglæns i dag. Morgan skriver, vi kan ikke læse kartofler af. Hvorfor kan I ikke det? Der er der to siloer til det. De skulle da meget gerne virke. Det vil jeg da håbe, de gør. For ellers så skal jeg da
klage til ham der, jeg har købt den af. Det kan jeg ikke forstå. Nu læser du med i den rigtige ende, ikke også, Morgan? Der er jo ligesom to stancer. 44 ser vi op på i dag. Mega sejt. 45 vi op på. Hold da fast. Kan vi runde 50 i dag? 27 lig. Likes. Det er så dejligt. Mega fedt. Der kommer far muligt. Han samler baller sammen. Hold nu fast. John Nielsen, god aften, racer. Og god aften, John Nielsen. Velkommen til. Thor Bødag, hvad skulle jeg gøre for at åbne mine døre på min traktor? Ja, du skal bruge din mus, for eksempel, vil jeg tro. Med mindre du har lavet om i din keybinds indstillinger. Men det ved jeg jo ikke, det ved du kun selv. 40 ser med, og 26 likes skriver John Nielsen, yes. 27 likes, og 44 der ser med. Mega, mega dejligt. I love it. Skal vi lige se den her slæde indfra en gang? For den er der virkelig fed at køre i. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det er lige før, jeg skal ønske mig sådan en her i virkeligheden. Men jeg tror ikke, jeg har så mange penge til at købe sådan en ordentlig monstrum af en John Deere her. Murray Alton, vi kan ikke læse kartoflerne af, Jan. Ja, det kan ikke være rigtigt. Så er der noget galt. Så må I læse dem af på, det ved jeg ikke, et stort område derop. Der er masser af plads jo. Find et eller andet sted, Morgan, og læg dem af. Jo, jeg kører på vejen, skriver Landbrug. Det er godt at høre. John Nielsen skriver 44 her. Yes! 45 kan jeg se. Sådan, det er mega fedt. Morgan, nu kan vi. Nå, Morgan, du skulle bare komme i den rigtige ende, eller hvad? Ja, der kan man jo bare se, Morgan. Morgan, you are the man. Kunne vi ikke lige skåle med alle de dejlige mennesker, der er i chatten her? Det bliver vi simpelthen nødt til. Så skåler alle sammen. Hold nu fast. John Nielsen, han skriver, så er jeg ved at sætte min nye G29-retter. Sådan, John. Hvordan blev du overhovedet færdig med din nye computer, John? Var der ikke noget med, at du havde købt en ny computer, tror jeg? Det her, det spiller bare. Nogle høster, og nogle presser, og nogle samler baller op. Det kan ikke være bedre. Det tror jeg simpelthen ikke. Det er en fed traktor, det her. Det er en mega fed traktor. I love it. Simpelthen. Og så skriver Denkola skålræseren. Jamen, skål og velkommen igen, Denkola. Det er dejligt at se, at du stadigvæk ser med. Man ved jo aldrig med dig. Du er jo lidt af en røver. Thumbs up til Denkola og alle andre. Jo, og den kører bare super godt, skriver John. Sådan. Mega fedt, John Nielsen. Det ville også være en skam, hvis ikke den kørte godt, jo. Nohi! Nu skal vi på Mobilers. Der sker et eller andet. Hvad sker der her på Mobilers? Vi skal se, hvad der sker. Vi skal lige have vendt den her traktor her. Nej, jeg kan ikke. Jo, jeg skal kigge samtidig med. Man må... Nu sidder jeg og opfordrer til noget, man slet ikke må gøre. Man må nemlig ikke køre og... kigge på mobil samtidig med. Men nu er det kun et spil, så må man gerne. Fordi vi skal... Hvorfor vil den ikke logge ind nu? Hold op med det der. Nu skal du ikke drille mig. Det er nemlig, det er nemlig en ny donation, og det er for anden gang i dag. Det er nemlig Rune Frederiksen, anden gang i dag, har han doneret 50 kroner. Vi har mobile pay til Ræsens YouTube-kanal, og så skriver han, du gør det mega godt. Rune Frederiksen, kæmpe tusind tak, fordi du synes det. Jeg er mega glad for det. Så tusind tak, kære Rune Frederiksen, fordi du lige støtter Ræsens kanal endnu en gang i dag. Mega fedt. Mega, mega fedt. Og så synes du bare, at jeg klarer det rigtig godt. Se, det kan jeg jo godt lide, man lige får kastet i hovedet også. Nå, hvor mange helgedage har jeg lavet heroppe af, fordi jeg skulle køre kigge på mobil, som man faktisk ikke må i virkeligheden. Det får man faktisk ikke klippe kørekort for. Og nu, det er jo ikke fordi, jeg har prøvet det. For det har jeg ikke. For når jeg kører bil, så kører jeg bil. Så laver jeg ikke alt muligt andet. Vi skal lige herned, at vi skal jo være færdige med den her mark her. Så for det nu bliver der ballade. Hvem er os stopper? Nå, det gør ham dernede, kan jeg se. Vi kan også lege kylling. Nå, vi er kørt ned, og jeg kan se, der er en, der bakker. Så det var super fedt. Det havde jeg ikke set. Det var måske lige så meget min skyld. I'm sorry, jeg beklager. Vi var to på den samme rute her. Nå, John Nielsen, han skriver, jeg kigger nok ind på Rose Discord, hvis jeg får problemer. Ja, det ved jeg, John Nielsen. Ej, det gæs.
Selvfølgelig skal du bare komme ind, hvis der er en eller anden, vi kan hjælpe dig med. Helt sikkert. Og Bjørn Pedersen, det var et godt afsnit af Entreprenør i dag. Tak for det, kære John Pedersen. Jeg håber, folk kan lide at se Entreprenør. For jeg elsker at lave den serie. Den er mega fed. Det synes jeg i hvert fald. Nej, nu glemte min næse igen. Der kommer fremme. Jeg håber ikke, der kommer ud. Vi kører deropad, fordi nu er vi færdig med den mark her. Ej, vi mangler lige tre skarer endnu. Det skal nok gå. Men mega fedt, du lige synes, det var dejligt af det, Bjørn. Håber jeg selvfølgelig også, der er så mange andre, der synes jo. Torbøde, jeg kan ikke finde mine settings. Okay, du trykker på escape-knappen på dit tastatur. Og så over i venstre hjørne, anden nederst, der har du din keybindings. Der kan du se, hvad du bruger til hvad. Nej, hvordan ligger det ikke op til at besøge Razers Shop, hvis man vil komme ind og købe et eller andet merch med Razers Lokoborg. Og der kan man få mange ting ind. Det er ikke noget, Razer, man kan godt styre med knæene i en John Deere. Kan man det? Fy! Fy, ja, Dinkola. Sidder du og lokker mig til at lave ulovligheder? Nej, han er simpel. Ham der, Dinkola, det troede jeg ikke om ham. Hold nu op, mand. Skulle ikke lige køre herover, så få taget en række mere? Jeg tror, jeg tager den aller yderste. Aller yderste. Dinkola, det troede jeg ikke, at du lokkede mig til. At lave ulovligheder og styre med knæene. Nej, det skal vi vist lige tale om, det der, tror jeg. 28 likes. Og 40, der ser med. Det er super fedt. Ja. Og Nightbond lægger det ikke op til at hente mods, hvis man gerne vil ind og spille med. Og hvis man ikke kan komme ind, så er det fordi, at serveren er fuld. Men jeg spiller igen næste fredag kl. 19.00. Dut. Og der kommer lige link til at joine Rus Discord, hvor man kan finde mig ind. Man kan finde forlængs, og man kan finde baglængs. Det er to, der hedder Tobias. Man kan finde Rosu, man kan finde Farmer Oli, man kan finde en masse dejlige mennesker. Så join den. Eller hvis man lige skal have noget hjælp til et eller andet måske. Eller et eller andet. Nu er jeg ved at være færdig. Og det er jeg faktisk lige nok til der. Jeg tror, jeg lige kan hoppe ud af den der. Så kan han lige få den sidste balle, der også er der. Vi gør sådan der, og så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der. Så skyder vi lige den der ud til Farmer Oli. Der kommer lige to til Farmer Oli. Og hvorfor er det lige, den ikke vil ligge den der i? Sådan der. Så lukker vi den her, og så kører jeg hjemme igen. Jeg tror, jeg skal den her vej her. Ja, det ved jeg, jeg skal. I know! Og så er det spændende, hvad jeg så skal lave. Men det får jeg jo nok at vide. Nu skal jeg lige hjem på gården først. Bjørn skriver, var Johnny nye eller gamle øse, du så til sidst? Jamen, jeg ved det ikke, Bjørn. Det lignede bare Johnnys bil, lige som jeg kom og så det hele jo. Jeg skal dele mig ikke over at pille ved noget, det kan jeg godt sige dig. Fordi politiet kom jo også i en god dyl fart, kan jeg godt fortælle dig. Og de der politifolk derovre i USA, dem skal man ikke hæmse med. Fordi så kan jeg godt fortælle dig, så ender det med noget skidt noget, tror jeg. Vi skal til højre. Vi skal nemlig op på vores dejlige fin gård heroppe. Forhåbentlig stadigvæk fin. Du kører kartofler væk fra Kim. Du kan køre kartofler væk fra Kim, skriver Morgan. Nå, ja, det ved jeg jo ikke, hvad jeg skal lave. Det tror jeg, ham der, Mr. Oli, har styr på. Simpelthen. For jeg har ikke styr på noget som helst her. Jeg har ikke engang styr på min mus, kan I nok se. Det er jo helt forfærdeligt alt sammen her. Markus Krogh skriver ind i spillet, hvor skal jeg sætte halvballerne ind under halvtaget? Der står to fine skure til baller, lige ude foran køerne. Det er bare et forslag. Så kan vi jo altid finde dem, så sætter vi dem også i tørvejr nemlig. Men det kan jo godt være, at de skal køres ind med en teleskoplæser, for I kan ikke få dem ind med den der autostakker nemlig. Nu kører jeg og blinker igen. Hvorfor kører jeg så langsomt? Det er nok fordi, den er ikke vant til at køre på asfalt med de her bælter, tror jeg. Der er stadigvæk en, der har tabt et skærebord og en skærebord herovre. Jeg ved altså ikke, hvem det er. Det er januar måned, og det bliver faktisk snevejr senere. Sådan der. Der kører Emil over.
Nå, det kunne være, at jeg nok skulle vise mig fra min gode side. Og så lige tage en vasker her. Fordi ellers så ved jeg godt, hvad det ender med. At der bliver ballade, hvis ikke jeg vasker herude. Så det bliver vi nok lige nødt til at gøre. Og det er jo altså også nogle mega fine traktorer, det her. Så er det jo John Deere, ikke også? Og Kim elsker John Deere. Han er så glad for det. Hvor godt. Så er den her del med vasket. Der holder Emil. Og jeg tager lige den her. Yes! Yes! Det gør jeg. Sådan der. Vi skal dælme ud og købe. Nøj! Det her, det er det, man virkelig kalder en John Deere. Og nu kan jeg ikke huske, hvor meget jeg skal på. Jeg tror, han sagde mig 20. Det kan jeg lige se herinde. Ja, så skal jeg ikke trykke på den der igen. Nej, tag det sammen. Mark 20, den skal kalkes. Det er nemlig rigtigt. Så skal vi have noget kalk i den her slæde her. Og den her, den går garanteret til højre, hvis ikke jeg husker helt forkert. Ja, ja. Den der, det er ikke kalk. Det der, det er heller ikke kalk. Så er den der, der er kalk. Nej, skal vi ikke lige herover kigge en gang? Der holder en John Deere derovre. Der er godt med... Hvorfor holder den der derop? Altså folk, de kaster tingene rundt her. Jeg håber folk, de rydder op efter sig. Det er jo mega, mega vigtigt. Nu skal jeg have noget kalk i den her. For jeg skal ud og kalke mark. Og det er vigtigt, man har styr på sine ting her. Og det der, det får vi altså ikke meget ud af, for vi skal lige købe noget først. 35.000 liter, det køber lige. Sådan der. Så skal vi ind i traktoren igen. Og så skal vi trykke på den der, fordi så får vi kalk i. Vi skal... Hvad skal vi? Det var, hvor nåede vi til. Morgen i aften, kan du køre kartofler væk fra Kim? Nej, jeg skal ud og sprøjte. Eller ikke sprøjte, men ud og sprede kalk. Og Kildanor, han står og hopper og kigger på. Det skal han have lov til, så længe det var. Fløj Gaming skriver, vi ses gamle dreng. Fløj Gaming, tak fordi du var med ind og kigge med. Mega fedt. Og vi har 28 like og 42 til med. Endnu mere fedt, mand. Nej, hvor er det godt. Jimmy Østersen, jamen det er jo raceren. God aften og god aften til Jimmy. Og Jimmy er ikke på vejen, kan jeg regne ud, når han sidder og skriver i en chat. Jimmy kører lastvogn. Sådan, Jimmy. Mega fedt, du lige kom ind og hilse på, Jimmy. Mega dejligt. Jeg holder kaffepause, Jan skriver. Morgan Jacobsen. Morgan, det kunne simpelthen ikke komme bag på mig, at du holder kaffepause. Nu skal vi lige ind og se, hvordan jeg kommer op på mark 20. Det gør jeg lige det. Det gør jeg lige derude, hvor der ligger et fint, fint skærbord og kigger. Jamen, så gør vi da bare det. Der er ikke noget problem der. Overhovedet. Og skal jeg lige se her. Sådan der. Nu må den snart være færdig, altså. Der kan dele mig også være meget i den her. 18.000 liter eller sådan noget lignende, tror jeg. Og det er en dele mig meget. Torby i dag. Når jeg går ind på mine settings på, så kan jeg ikke finde mine settings. Jeg vil væde med Torby i dag, at det er derinde. Du skal bare kigge det rigtige sted. Men det kan jeg desværre ikke hjælpe dig med lige nu, mens jeg er live. Der kommer Markus Krog med en dejlig masse halvballer. Og kunne være, om de kan finde ud af at sætte dem ind i det der, de der huse der. Eller små et eller andet. Nå, vi skal den her vej ud igennem her. Wow, den kan kun lige komme ud, den her store bandit her. Kan vi ikke komme op her? Ja, det håber jeg, at vi kan. Vi skal op på Mark 20 heroppe. Ved du hvad, den her John Deere, den kan komme ind alle steder, kan jeg godt fortælle dig. Den er mega. Jeg skal ud på den mark heroppe, fordi det er den mark, jeg skal op og sprøjte. Og jeg skal lige være helt sikker på det. Og det er det nemlig. Så giver vi den bare noget gas derudad her. Sådan en dejlig fredag aften. Hvor vi har... Hvorfor starter den ikke? Jo, fordi jeg trykker på en forkert knap. Så er der god grund til, at den ikke starter nemlig. Så det hjælper jo også, at man får trykket på de rigtige maskiner. Knapper og sådan nogle ting, ikke? Nej, jeg elsker at køre i noget, der er knækstyret. Og det er den her, var. Det kan jeg lige så godt sige dig. Wow, 37 til med. Mega fedt.
Thor Mødag. Men kan du ikke lige... kan du ikke lægge et link til din Discord? Min Discord, det er der ikke noget af. Det er Roses Discord. Og der er et link længere oppe, hvor der står Join Roses Discord. Thor Mødag. Så trykker du på den, og så er det bare at komme ind på Roses Discord. Så skal vi nok hjælpe dig. Men jeg kan ikke hjælpe dig, før jeg er færdig med min livestream her. Desværre. Og Tobias.dk, han lægger lige link op til Discorden. Torben Jensen, han skriver skål i skuret. Ja, så skåler vi delen også med Torben Jensen. Og Torben Jensen, han er jo både svensker, dansker, norsker og tysker. Skål, Torben Jensen. Og alle andre. For delen, det kræver også noget her. Ja, delen. Der tror jeg kommer forlængs og baglængs. Sørger med kørende. De er ved at være færdige. Nu skal de huske at vaske deres maskiner, når de har brugt dem. Ikke? Forlængs og baglængs. Hvem er det, der står derovre? Det er Lasse ham selv. Han er nok ved at... han skal nok lige have tisset af. Men sådan er det jo. Hej Lasse. Hvad laver du derovre, Lasse? Kan du så se at få lyden op og komme ind i traktoren og lave noget fornuftigt? Nej. Emil Bosman, vågne på mark 22. Det ved jeg ikke, det kender jeg ikke noget til. Gutterne XD, ha' en dejlig weekend og aften. Og så kommer der lige nogle smileys også. Mega fedt. Gutterne XD, tusind tak og i lige måde. Kan jeg da kun sige i hvert fald. Nu skal vi lige passe på, at ikke vi laver nogen helvede herinde. Det duer ikke. Og godt, vi lige får kalket den her mark, inden den skal harves, eller hvad den nu skal. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved, men det kan være, den skal pløjes måske. Maybe den skal pløjes. Ej, jeg har fået varmen nu. Ej, jeg har fået varmen. Har du læst Palle i dag, skriver Jimmy Høst? Nej, det har jeg ikke. Herinde, der kører vi kun landbrug. Jimmy Høst Andersen. Og nu skal du være sød, Jimmy Høst Andersen. Det ved du godt. Sidder jeg og laver helligdag her, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Det kan jeg ikke forestille mig. Overhovedet! Kommer aldrig til at ske, at jeg laver helligdag. Ikke ret mange i hvert fald. Og det er sådan en fed traktor, den her. Det er de jo alle sammen. Jeg mangler bare, at Kim489, han siger til mig, Ræseren, det er det fedeste med alle de her John Deere her. Men det kommer nok ikke til at ske. Jeg tror det ikke. Men hvis jeg skal lave et, hvis jeg skal afsløre én ting, så ved jeg faktisk, at ham der Kim489, når han sidder og spiller hyggefarming, så sidder han faktisk og kører med John Deere-maskiner, ved jeg. Og så må der jo være lidt om, at man godt kan lide John Deere, tænker jeg lige på en gang. Nu skal vi ikke være mere i John Deere'erne overfor Kim 489. Simpelthen. Nej. Det er simpelthen. På tirsdag kan det jo være, der skal komme en opgave med Palle, skriver en eller anden mærkelig bornholmer, som hedder Forlængs og Tobias.dk. Nej, der kommer ingen med Palle. Og i mellemtiden, så kommer der sørme lige en donation via Superchatten, og det er fra god gamle Denkolat, som lige har fået Farming 22. Nej, det må jeg ikke afsløre. Denkolat! Tusind tak, fordi du lige har valgt at støtte Ræsens YouTube-kanal med 50 kroner. Og så skriver du lige i chatten derovre. Tak for hans grøn, Dimo Ræsen. Yes. Mega tak, fordi du synes det, kære Legoland. Og du har selvfølgelig kæmpe store tyrkibaner hen over hele chatten. Det er så dejligt. Denkola, you are the man too. Kæmpe tak for den dejlige donation. Og Lasse, han er gået helt i frost over på marken, kan jeg se. Sådan er det. Hvad har vi tilbage af kalk her? Vi har halvdelen tilbage. Altså, har vi ikke nok til hele marken, så må vi jo hjem og fylde noget med, tænker jeg. 29 likes og 38 med. Super sejt.
Og jeg skal dele med ikke nogen opgave med nogen paller eller noget som helst. Nej, nu er der helligdag. Hvad er det for noget? Det går altså ikke det her. Ræs. Kan du så nære dig? Jeg kører simpelthen lige tilbage. For jeg kan ikke have det der med de helligdage her. Jeg glemte en helligdag lige herover. Eller jeg glemte den ikke. Der er noget galt med det der. Jeg kan ikke kalde det der stykke. Så har jeg jo ikke glemt noget. Altså. For delen, mand. Upgi. Vi fortsætter den vej her, hvor vi slap før. Nej. Jeg har bare ikke solgt dem, der er, skriver Kim. Kim, det der, det kan du ikke bilde os ind. Det kan du lige så godt glemme. Bjørn, han er ved at dø igen. Sådan, Bjørn. Mega fedt. Jimmy, han har trukket sin besked tilbage. Tuha, Jimmy. Det er lige før, at... det var nok meget klogt, måske. Jeg så ikke, hvad der stod. Bjørn, han skriver, DK er baglæns, og TK er forlæns. Ja. Forlæns og baglæns. Pernille og Henrik Krav Krav, skriver, ej, raceren. Og halløj til Pernille og Henrik Krav Krav. Velkommen til. Kim Øst Andersen, ja tak TK. Hvorfor skriver han ja tak TK? Og TK, han har ikke skrevet noget til, det ved jeg ikke, hvad det er. Det er nok, ham Jimmy der. Han har spist alt for mange flødeboller, så han kan han slet ikke finde ud af, hvad han skal skrive til, tror jeg. Ja, men sådan er det jo, som man siger. Er det ikke rigtigt, Jimmy? Åh, hvor er det skønt. Vi får... Det er faktisk et mega fedt map, det synes jeg. Så skal vi lige have vendt skuddet, og vi skal lige have kameraet igennem alle træerne. Fordi det kan jeg åbenbart godt lide. Det er fordi, jeg efterligner folk. Jeg elsker at efterligne folk. Specielt når jeg kun kører med joysticks. Ej, det er gas. Farmoli skriver, jeg mistede desværre forbindelsen. Hvorfor gjorde du det, Farmoli? Det var noget mærkeligt noget. Kan du så ikke komme ind igen, Farmoli? Eller hvad? Vi gør lige sådan her, for vi skal lige se noget. Vi skal lige se, om ham der farmer Ole er kommet ind igen. Ellers så kan farmer Ole skynde sig ind, for nu kan han komme ind nemlig. Så er der en der. Så giver du den bare skud, farmer Ole. Og så håber vi, at du ønsker dig at få noget fibernet snart. Fordi det kan jeg kun anbefale, at det er godt. Og det kræver selvfølgelig, man kan få det. Det kræver selvfølgelig, man kan få det. Sådan der, og så skal vi lige have vendt skuden igen. Og det gør vi den der vej. Vi tager lige kameraet en tur ind igennem græntræerne her. Det skal vi, og vi skal også se det på græntræerne. Vi skal se det på det hele. Det er mega vigtigt. Sådan der. Fyre den af. Og det var ikke det. Sådan der. Ja, jeg kan se, der holder nogle maskiner rundt omkring ude på markerne, og det er jo egentlig dejligt nok. Men det ville også være dejligt, hvis folk de gad at rydde op efter sig. Så er jeg fri for at rydde op efter alle folk hver evig eneste gang, at vi har spillet om fredagen. Fordi det er det fedeste, synes jeg, det er, hvis man bare gider at rydde op efter sig selv. Så bliver raceren mega glad, kan jeg godt fortælle jer. Simpelthen. Mega glad. Det er ikke sjovt, man skal gå og rydde op efter alle andre, nemlig. Og vi ved ikke, om far Moli han kommer ind igen. Det er ikke sikkert. Det kan jo ske, at man mister forbindelsen, nemlig. Ja, det kan vi ikke gøre noget ved, jo. Det kan vi jo ikke gøre noget ved. Overhovedet. Huha, det er varmt i dag. Det synes jeg altså, det er. Ellers så er det, fordi jeg er ved at komme i i den store alder. Ej, det ved jeg ikke, om det er. Ej, jeg er stadigvæk ung, og at nogen siger, at jeg er smuk. Det er ikke alle. Det er gæt. Det er rent gæt. Dengula, han synes i hvert fald, at jeg er ung og smuk. Det ved jeg. Så, nu kommer der en besked fra Dengula lige lidt. Det er mega fedt. Jeg håber, I alle sammen har en dejlig weekend. Fordi det har jeg, og det får jeg også, det ved jeg.
Fordi i morgen, der skal jeg live. Og det glæder jeg mig til. Jeg skal nemlig ind og køre med nogle forskellige ting i morgen. Der skal jeg ind og arbejde med kul og med træer og et eller andet. Noget jord, sikkert også. Jeg skal i hvert fald ind og tjene nogle penge, kan jeg godt fortælle. Og det kan man kun håbe på, at jeg kan. Synkronisere data med andre billeder. Det må være farmoligt. Se, jeg nåede ikke engang at se, hvad det går så stærkt, så jeg når ikke engang at se, hvad der kommer ind. Farmoligt tilsluttet til serveren. Så er der en farmoligt. Vi håber, at du kan blive inde den gang. Så fyrer jeg lige det sidste kalk af her, inden jeg skal hjem og fylde den her op med noget mere kalk. For jeg mangler lige lidt mere på marken, nemlig. Og det bliver man jo nødt til. Helt sikkert skriver, eller helt sikkert raceren skriver, Dengola, du er ung og smuk. Jeg ved, du vil sige det, Dengola. I love you. Mega godt. Pau Møller med orange kanalmedlem skriver, god aften alle sammen. Og god aften og velkommen til Pau Møller. Mega langt siden vi har set noget til dig, Pau Møller. Men godt, du kom ind. Så vi ved, du er her. Det er skyldtid, skriver Torben Jens med det røde kanalmedlem. Så gør vi det, Torben. Vi er alligevel også nede i den anden ende nu her. Så skål alle sammen. Huha. Må vi heller lige forvente den her sted her. Åh, hvor var det? Det var godt, du skrev det der, Torben. Det var virkelig tiltrængt, kan jeg godt tænke. Hold nu fast, mand. Vi tænder lige sleden, og så får vi lige fyret de sidste 6-7% af, inden vi skal hjem og fylde op her. Pernille og Henrik Krav Krav, verdens bedste YouTuber. Yes, sådan. Pernille, Henrik og Krav Krav. Mega fedt. Kæmpe tusind tak for det. Og vi synkroniserer lige igen. Farmor Ole skriver, men du får altså ikke flere opgaver i dag her. Nej, Farmor Ole, det er også rigeligt det her. Fordi jeg skal lige hjem og fylde op med noget mere kalk, kan jeg fortælle dig. For jeg har ikke nok til ret mange her. Og ved du hvad? Så passer det bare perfekt med opgaverne i dag. Her, Farmor Ole, så vi er slet ikke færdige nu her. Så er der der. Så skal vi lige have trukket de der skiver op til siden. Og så skal vi lige hjem og fylde den her opgang. Det bliver vi jo nødt til. Der er stadigvæk en, der har tabt sit skærbord herovre. Jeg vil godt vide med, at det er racerne, der kommer til at rydde op. Men folk skal huske at rydde op efter sig. Det vil være aller fedest, kan jeg fortælle. Så bliver jeg så glad, hvis man gider rydde op efter sig. Det kan jeg skrive god aften til Pau Møller og god aften. God aften, god aften, god aften. Vi skal have åbnet den der sliske. Nej, det er ikke en sliske. Det er et hvad hedder det? Det er en procenting. Der kommer kilo nu, og det går. Jeg skal have noget kalk i den her. Men jeg er nødt til at tage det fra den side her, for ellers så er jeg bange for, at vi får kørt den der, det hele af her. Sådan der. Så skal vi lige have fyldt op igen. Endnu en gang skal vi have fyldt op. Pernille og Henrik Krav Krav. Nå, vi smutter. Det er bare Jørgen, Pernille og Henrik Krav Krav. Tusind tak for de dejlige ord, og fordi I måtte kigge med, skriv lidt til. Altid dejligt, nogen skidt at skrive til. I love it. 30 likes at være på, og 35 der ser med. Mega nice. I love it. Og i dag, der er det den 1. april. Og det er mega godt. Isak, han står herovre og kigger. Jeg kan bare holde tissepausen, jeg ved det ikke. Det kommer der. Gør kilde nu, og det går. Isak, han er ude og kigge på alt ukrudtet. Og det skal han selvfølgelig have lov til, hvis han godt kan lide at kigge på ukrudtet. Vi synkroniserer lige en gang til. Synchronizing data with other players. 21%. Yes, fyr den af. Den er den med langsomt til. Nå, så kører vi videre her. 10.000 liter. Det der, det kan jeg lige så godt gøre at sige, at det der, det er nok. Vi lukker lige låg på den her. Og så kører vi op og tager det sidste. Og vi stopper altså ikke, før vi har taget det sidste. Kan jeg ikke være herinde igennem, tror jeg. Jeg tror faktisk godt, jeg kan. Jeg håber ikke, der kommer nogen der. Det gjorde det faktisk ikke. Oho! Det er fordi Ræsland, han har skils. Stort! Hvem har lukket lågen herovre? Nej. Nu er der nogen, der laver ballade, kan jeg se. Og det skal man ikke gøre.
så ved I, hvad der sker. Man må ikke lave ballade. Nu skal jeg også sørge mig op og tage resten af den marke op, fordi den er dejlig. Jeg kører altid min job færdig. Stort set. For der lige, når det er midt inde i... så skal jeg jo også nå at lave noget andet jo. Det er man lige nødt til jo. Nå, hvor nåede vi til det her inde i midten? Der må være et... der er en lille helligdag derude. Stik, jeg kender ikke noget til det. Hvor nåede vi til? Åh, vi skal helt herover, tror jeg. Der har vi lige en helligdag, vi skal have taget. Nej! Hvor er det godt, jeg lige så det. Sådan der. Så er der nemlig ikke nogen problemer, når jeg har taget min helligdag her. Så kan vi... vi kører herned og starter igen. Det kan vi lige så godt gøre. Der er ikke så langt herned. Vi er snart færdige med den her mark, så vi kører lige lidt over tid i dag. Det går nok. Morgan skriver, nu laver du ballade, Jan. Nope. Jeg laver aldrig ballade. Vi kunne aldrig falde mig ind og lave ballade. Ikke ret meget i hvert fald. Det kunne da blive opdaget. Og det gør det aldrig. Gløj Gaming, jeg er her igen. Jeg må være længe oppe. Gløj Gaming, det er da bare fedt at høre, at du må være længe oppe. Nu er det jo også fredag jo. Så må man vel være lidt længere op, end man plejer. Det måtte jeg, da jeg var ung. Og frisk. Og aldrig fræk over for mor og far. Aldrig har jeg været fræk. Det turde jeg simpelthen ikke. Det kan jeg godt fortælle jer. Fordi så... kunne det godt være, at... der kom et par borgerlige ord fra farmand. Som man siger. Ja, det er heldigvis mange år siden. Men det er mega nice, at du må være længere op når igen. Det er altid dejligt. Isak kørte ind i et træ, skriver Morgan. Morgan, du står der ikke og griner, fordi Isak kørte ind i et træ. Nej, Morgan. Det skal jeg huske. Nu lader jeg helligdag igen. Det var dog utroligt. Skulle vi ikke lige køre over til den her helligdag, jeg lavede? Det er også fordi, jeg ikke har GPS. De kunne godt tage at lave GPS til... til de der, hvad hedder det... konsolmaskiner. Vi kan da lige få en... ja, nu kører vi herned og tager resten. Skal vi ikke lige gå ind og se om... jo, det skal vi. Vi skal lige ind og se, hvor mange konsolmaskiner vi har med ind i spillet i dag. For jeg ved det faktisk ikke. Men lad os komme ind og kigge. Vi skal lige se, hvor mange konsoller. Kildenord spiller på konsol, og det er faktisk også den eneste. Det var da helt vildt. Hold da op. Det var ikke mange. Jeg troede, der var flere konsolmaskiner med ind i spillet. Det kommer lidt bag på mig. Men det kan også være, at de ikke nåede at logge ind, kan man sige. Ja. Sådan er det jo bare. Ej, bliv ved med de der helligdage, mand. Det er da helt vildt. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvor langt den her ikke er spredt ud til siden af kald. Det er så forfærdeligt. Men nu er vi snart færdige, og det er dejligt. Oh, vi kører lige op her. Jeg tror, at det er anden sidste træk, det her næsten. Og så har vi lige nogle helligdage, vi skal tage også. Nu tager vi det lidt længere udefra, så kan det være, at jeg kan se, hvor jeg skal køre hen nemlig. Fordi det kan jeg åbenbart ikke finde ud af. Ikke ret godt i dag, åbenbart. Men sådan er der jo så meget. Jeg er jo heldigvis ikke den eneste, der laver helligdage, kan man sige. Se, igen gør den det. Det er helt. Den er helt galt, den der. Nej. Ja, de der helligdage, dem tager jeg først til sidst. Jeg gider simpelthen ikke mere. Kan jeg tage helt et stykke her på en gang? Det er lige før, jeg tror, det kan lade sig give sig. Det er fordi, jeg har skills. Men det er ikke altid de der skills, de lige skal, som de, eller de vil, som de skal. Dengel, der skriver, raceren, hvem var det, der klaskede sig på lårene af grin og tog billeder, da en eller anden kørte i floden? Det ved jeg ikke noget om, det der. Dengel, det kender jeg ikke noget til. Klaske sig på lårene? Altså, det må du ikke spørge mig om. Jeg ved det faktisk ikke, Dengel. Det er... Hvem har kørt? Jeg aner ikke engang, hvem der har kørt i floden.
Det kan jeg. Det kan du ikke sige til mig, det der. Det var du da hæsk. Hvornår er det sket? Er det dig selv, der har kørt i floden, den kunne lade, eller hvad? Se, jeg kan ikke engang kalde det der, så er det jo ikke nogen helligdag. Hvad så med den her? Ja, det kan man jo godt kalde. Jo. Så var det jo en helligdag, den her. Tobias T.K. Han skriver mig og T.K. høster lige mark 27 færdig i dag. Mark 27? Jeg ved da ikke, hvad der er mark 27. Men vi kan lige stoppe den der, og så kan vi pakke den sammen. Så kan vi gå ind og se, hvad der er mark 27. Mark 27? Hvor har vi mark 27? Mark 27? I kan tro, det er løgn. Nej. Morgan skriver, skal jeg vaske, Oli? Nå, det var ikke så meget. 30 likes og 30 se med. Det er mega fedt. Nu skal racerne hjem ad gården, fordi det er ved at være tid til, at vi skal tage af for i dag. For vi har været på halvanden time og et par minutter ud over det. Så nu kører vi hjem ad gården, og der er stadigvæk en, der har glemt at samle sit skærbord op herude. Men det ender med, at jeg skal ud og gøre det, åbenbart. Så er der ikke noget at gøre ved det. Christoffer, han står herovre og kigger. Ved, hvad Christoffer han laver derovre. Han står lige og gemmer sig derinde. Det skal man selvfølgelig også have lov til. Hvis man ikke kan lige at komme frem i skibet og skuddet. Morgan, kan du lige vaske mig også? Så er du en skattebasse. Så må du gerne vaske mig også, Morgan. Hvis han ikke gider, det tror jeg godt, han gider. Kom så, Morgan. Kan du så vaske mig? Ja tak. Mega godt, Morgan. Og også den bagerste der på. Det der, det er virkelig godt arbejde for Morgan af. Farmor Oli, hvordan er det, du kører? Nej, det fik vi på live tv. Farmor Oli, han kørte op ad væggen derinde. Nej. Morgan, tusind tak, fordi du lige gad vaske mig. Nå, jeg vil sætte den her ind i gang. Fordi at... Ej, der var en, der ramte væggen der. Hvem var det? Det er fordi, de skubber til mig jo. Nej, hvor er de stride, de unge. Vi får lige bakket den her slæde ind, hvis jeg kan. Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Med lidt god vilje, så skal den nok komme ind til siden. Sådan der, så kan vi kaste den af der, og koble af, og så kører vi ud igen. Så kører vi om og sætter den her, og... Det gør vi lige derom. Og så håber vi, at vi kan få lukket alle hjem på gården, så vi lige kan få takket dem, der har været med. Og imens, så kan jeg gøre og sætte den her traktor herovre. Lige nøjagtigt der. Sådan der. Og jeg vil løbe og sætte mig på det. Eller ikke sætte mig, men stå på det her dejlige lille legehus. Og det her legehus der, det er... Jeg ved ikke, om det er forlæns eller baglæns, der har det her. Sådan der. Så venter jeg bare på, alle de dejlige mennesker, de kommer hjem. Dekolat skriver, tak for en hyggelig aften. Vi ses. Selv tak for det, Dekolat. Tak for i aften. Vi ses i morgen, skriver Lene Eften. Det gør vi i hvert fald. Jeg skal selvfølgelig takke alle de dejlige mennesker, der har været med inde i chatten og skrive og alt muligt. Jeg skal dele også tak alle de der dejlige donationer, jeg har fået. Fra MobilePay, der har vi Rune Frederiksen. Han er doneret 2 gange via MobilePay i dag. Og det er mega, mega sejt. Så tusind tak for det, Rune Frederiksen. Vi har Supertappen, der har vi Dian Sejer, der har doneret. Vi har Nico Jensen, der har doneret. Vi har Dan Collat, der har doneret. Vi har Torben Jensen, også kaldet Turbo, der har doneret. Vi er Supertappen alle sammen. Og ved I hvad? Mega, mega tusind tak for det. Og jeg håber dagen ikke, jeg har glemt nogen. Jeg håber simpelthen ikke, jeg har glemt nogen. Men alle de her dejlige mennesker, der er inde og spille med, dem skal vi lige nævne. Og hvis de kan stå stille, så har vi Killernord.dk, vi har Tobias.dk, vi har Kim84, vi har Morgan, vi har Isak, vi har Markus Krog, Andersen, TK, Farmer Oli. Det er mega sejt, I har været med ind og spille med. Så super, super tak for det. Og hvis der står nogen, jeg har glemt, så må de komme frem. Der har i hvert fald været en, der hedder Christoffer, så jeg også på et tidspunkt. Men mega fedt. Kæmpe tak for de dejlige donationer. Tak fordi I har været med i chatten. Skriv i chatten. Vi ses i morgen kl. 13, hvis I har lyst til at komme ind og se, at jeg spiller farmen. Hej hej!